Så er vi tilbage igen i dag med nogle flere Food Champions Rewards her på kanalen, hvor jeg i dag har været så heldig at skulle åbne for hele to forskellige personer. Først og fremmest en fyr ved navn Andreas, der skrev til mig faktisk på Instagram, om jeg kunne tænke mig at åbne hans Elite Rewards. Det er selvfølgelig ja til, det er ham vi starter ud med. Og så er der også en anden, der skrev til mig på Twitter ved navn Nikolaj, som også spurgte om jeg ville åbne hans Elite Rewards. Begge to er Elite 3 Rewards, der er selvfølgelig link til både Andreas' Instagram nede i beskrivelsen og Nikolajs Twitter nede i beskrivelsen. Og så som sagt, som jeg altid lige siger, gå lige og smid et follow af, bare lige som en tak for, at vi selvfølgelig kan få lov at åbne deres rewards her på kanalen. Vi starter som sagt ud med Andreas. Og så tager vi Nikolajs bagefter, så lad os bare hoppe direkte ind i det. Og så er vi inde på Andreas' klub her, som I kan se i hans hold her, ser altså også rimelig spicy ud. Han har Alisson på kassen, Walker, Van Dijk, Luis på lån, godt nok i flashback, men de på venstrebacken selvfølgelig, Roy Keane, og det Veron han har på midtbanen der, ja det er det, med Sadio Mane også, Salah, Neymar, og selvfølgelig også Mbappé. Og ved foran der, rimelig vanvittigt hold, og også nogle rimelig fornuftige spillere på bænken der, så det ser jo rimelig godt ud. Men lad os ikke spille mere tid på det. Lad os bare komme ind og få åbnet de her Division Rivals Awards først og fremmest. Den har altså sagt til mig, at han vil gerne lade mig tage de her Untrader Awards her, så det er det, vi gør. 52 Cup Packs og 235 Cup Packs er det, vi går med. Og vi lægger ud med den første 35 Cup Pack her, hvor det bliver til ikke nogen walkout, ikke engang et board lignede det faktisk. Nej, det var bare en masse useless shit. Ja, det var det. Men tanden, så... Ja, okay, 1000 coins. Men ellers, vi hopper bare videre. Og vi switcher det selvfølgelig op her en gang, som jeg plejer at gøre, hvor vi hopper ud i en 50 kopæk i stedet for her. Lad os se, om det bliver bedre end før. Det bliver, ja, det bliver et board selvfølgelig den her gang, men ikke nogen walkout igen, så nej, lad os bare lade mig spille tid på at se animationen, men det bliver, oh, wow, en Fabinho. Wait, okay, det kan godt være, det er untradeable, men han er eddermame useful. Og så selvfølgelig også jeg, en Ramsey i Champions League. Det er faktisk ikke dumt, det der. Kører endnu en mega pack her, 35k, let's go, EA, come on, step it lidt op. Vi skal se noget bedre. Ikke det der bullshit, der magter det ikke. Ikke noget som helst godt i den her pack, overhovedet faktisk. Måske noget i, nej. Og så er der til sidst igen en 50k pack her, inden vi hopper ind i, som I nok lige så, var der en ultimativ pakke faktisk, vi også skal have åbnet. Hey! En Team of the Year, what? Vent. Eller hvad, er det bare fordi... Nej, det er fordi det er Champions League. Oh my god, jeg blev så debated, dude. Nej, hvor er det dumt. Jeg troede et øjeblik lige... Jeg vil ikke gå helt amok, fordi jeg tænkte, det kunne godt være, at det kun ville være en Champions League. Jeg var så tæt på at gå helt amok, før jeg lige nåede at sige, okay, lad os lige vente og se først. Jeg troede virkelig, at det der var animation, fordi det var, altså, det var jo blot, så selvfølgelig vil man tro det. Holy shit, dude. Et sekund, der... Ja, der gik jeg meget amok. Okay, altså, hvad ret til jeg stadigvæk godt, men... Altså, ja, det er så lige, man kan ikke sælge ham anyways, men... Pff, okay. Well. Okay. Tak for lige at debate mig fuldstændig EA. Så har vi altså også lige den her ultimative pakke igen. Jeg skulle bare lige være helt sikker. Jeg skrev lige til ham, Andreas her, om vi skulle åbne den, og han var sådan, ja, det er content jo. That's my fucking guy, let's hoppe ind i det her. Jeg tror, det er den, man får for at vinde et bestemt antal Food Champions kamp. Det mener han skrev til mig, så jeg tror, det er untradeable, men stadigvæk, altså, det kan jo være, der ligger sig noget godt. Ligger sig en walkout i, så langt, så godt. Lad os se, hvad det bliver. En englænder, okay, kan vi vide, det er Harry Kane måske. Det er en Harry Kane, okay. 89 rated Harry Kane, mine damer og herrer. Faktisk ikke dumt, han ja, går jo ikke for noget, man kan ikke sælge ham any ways, men altså, 89 rated. Det kan du ikke gå galt i byen med. Hey, der ligger også lige en inform, Levia, der. Okay. Ligger en... Ja, der er en Leno. Depay, Martial. Det er faktisk nogle sådan... Pænt okay spillere, der lå i pakken. Så... Nej, okay. Ligger der ellers andet? Måske? Nej, ikke rigtig her. Heller ikke en i duplikast. Der lå en Dombele, men... Ja, okay. Nej, det var så ikke det fedeste. Men... Hey, Harry Kane, near fish rated igen. I'll take it. Så er det selvfølgelig blevet tid igen her til... Food Champions Rewards Elite 3. Stort tillykke til Andreas med det flotte resultat. Og igen, keep it up, man. Keep it up, fordi så kan jeg blive ved med at åbne rewards på kanalen, som ikke er min egne. Yay. Ikke så meget kommer til der. En Premium Team of the Week pack, 100 Cup pack, og selvfølgelig også 3 Player Picks. 70.000 coins oven i købet. Altså, så ja, det kender vi jo efterhånden godt, men det er stadigvæk rimelig voldsomt, når man tænker over det, hvor meget det egentlig er. Lad os se om... Spiller, eller om de her playerpicks i det mindste, også kan være sådan, okay, nu, altså igen,
de der pakker, der var før, det var en fin nok warm-up, men altså, vi skal step it up, det kan vi jo troligt blive enige om. Lad os lægge ud med den første her, hvor det bliver en... Okay. Der er en Grealish, der er en Corona. Jeg havde nok taget... Hvad fanden havde jeg egentlig taget her? Jeg tror sådan, det er ligegyldigt, at jeg bare taget den på højst rated, bare fordi så kunne man bruge det til SBC, men det er en Grealish, vi tager. Det gør vi. Lad os håbe, at det er bare var en mild start. Det var stillheden før stormen, ikke også? Ikke? Nej, måske. Det får vi at se her. Hopper ind i det Grealish igen, og uff. Uff. Der er en Delofø. Ja, det må det næsten være, fordi jeg kan sjovt nok ind til Grealish 2 gange i streg. EA, come on. Vi skal have noget content. Det der kan ikke bruges til noget som helst. Det kan ikke bruges til noget som helst. EA, vi skal se en Varane. Eller en Pepe i det mindste. Eller ingen af dem overhovedet, men en James Maddison. Yay. Det er selvfølgelig også ham, vi tager her, så det er sådan, altså det er jo fornuftigt nok at spille alle 3 Premier League-spillere faktisk, det er jo ikke fordi det er fuldstændig forfærdeligt, også igen når man tænker på, at ja, det er sådan meget få spillere, du kan få, der faktisk er gode fra team to week, men det er stadigvæk, altså, come on. Men så er det jo godt, at vi får noget godt i de her packs her, er vi enige eller hvad? Det tror jeg ikke, vi skal regne med, men vi får at se her, lad os starte ud. Kan det mindst blive en walkout? Det kan blive en walkout, okay, så langt så godt, og han er tradable. Tyskland, målmand, Neuer. Tag stikken. Nierfish rated. Han er sgu da 90 rated til stikken. 90 rated til stikken, mine damer og herrer. Vanvittigt højt kort at få. Problemet er bare, at han er keeper. Og det er ligegyldigt, at du kunne være 99 rated keeper. Og du vil bare gå for sådan 30k eller sådan noget der. Fordi keepers går generelt ikke rigtig for så meget. Ellers ligger sig, okay. Det kunne, altså, der var jo god mulighed for, at der lå noget godt indenunder. Der ligger en Thiago, men han går han overhovedet for noget? Not really. Hvad med over i duplicates? Nej, heller ikke noget, så okay, ikke det bedste. Nu er det blevet tid til den her pakke dog, og det kan literally redde alt den her pakke her, fordi det har været, okay, det har ikke været forfærdeligt, men det har heller ikke været sådan noget, hvor man siger, wow, hvis der lige gemmer sig en Varane i den her pakke her, så er alt reddet, men lad os nu se, om det kommer til at ske. Vi hopper ud i det her. Come on, EA. I det mindste bare en walkout. Det er ikke engang en walkout. Are you kidding me? Det er Grækenland. Who is that? Målmand. Det er en eller anden, hvis navn slutter på S, fordi det gør alle grækers navne. Oh my god, EA. Are you actually kidding me? Og det var så, at der kunne ikke engang ligge noget godt ind, når man tænker, wow, det redder det en lille smule, fordi man fandt der, altså, hvem er der? Wow. Hey, Andreas, man. Hey, I'm sorry, man. 2,75 rated. Gooden og Campbell, are you... Actually, holy fuck. Prøv at overveje, man sidder og grinder, og bare spiller lorte gameplay, og jeg ved ikke hvad. Og så er det her, du får. For en weekend tårt op. I don't know. Hey, well, I mean... Nej. Nej, der er ikke noget, jeg kan sige, som redder det der. Igen, tusind tak til Andreas for at lade os åbne hans rewards her på kanalen. Det var måske ikke det bedste, men vi håber, det går op nu, hvor vi skal ind på Nikolajs account. Som I kan se her, mine damer og herrer, så er vi inde på Nikolajs account her. Og ja, jeg skal undskylde rigtig mange gange for, at der er... Altså, vi kan godt holde enige om, at kvaliteten er ikke særlig god, vel? I know, vi laver det over SharePlay, og vi har legit brugt de sidste 20 minutter på bare overhovedet at kunne komme ind i SharePlay. Nu er vi endelig inde, og ja, det ser måske ikke godt ud, men altså, hey, vi har brugt så lang tid på det nu. Altså, vi dropper det ikke bare her, så I'm sorry. Det går sådan set nok også. I kan trods alt se, hvad vi får. Vi har fandme bare fundet godt efter alt det bøvl, vi lavede igennem. Legit, det var forfærdeligt. Anyways, vi kan se hans hold her. Det er altså et rimelig stabilt hold. Alisson på kassen. Sanchez Otamendi, simpelthen screen-versionen nede i forsvaret. Ja, fair play. Har altså en, Acuna hedder han ude på venstrebakken, der sammen med Walker på højrebakken. På midtbanen kører en masse spillere, det er faktisk en meget farvet hold, jeg rater det fuldstændig. Bataglia der, Shevchenko selvfølgelig. Jeg skulle til at sige Chelsea Legend. Ja, det var ikke fordi han var særlig god i Chelsea. Martial der i røden der oven i købet, og så har han altså Mahrez op foran sammen med Paulinho, eller sådan stiller han selvfølgelig nok ikke op in-game, men you know what I mean. Paulinho der også, og selvfølgelig Bolasi også med. Et par okay spillere på bænken også, Koulibaly, Kante, Zidane, de er så dog som lånespillere. Og så er der altså også en Kent derude, som
ja, skulle så vise sig at være et ret vanvittigt kort. Anyways, vi hopper ind i Division Rivals her først og fremmest. Han har sagt, at vi vil gerne åbne dem, vi vil gerne åbne Untradable Rewards, endda skud til ham for det. Vi kan se her, for det der får man altså to megapakker med sjældne kort. Så det er ikke ligefrem den fedeste pakke. Jeg tror, det er en 55k-pakke. Så vil man heller egentlig bare have en 50k-pakke, for det er rent spillere. Så to af de her, er det en 45k-pakke? Det ved jeg faktisk ikke helt. Altså fire premium jumbo guld pakker. Tre, eller hvad hedder det, eller... Ja, hvor mange, men der er tre forskellige slags pakker, men i alt 8 packs i alt. Kun for Division Rivals. Ikke dårligt. Igen, ja, så er der et dårligt connection, så det kommer måske ikke til at være så flydende gameplayet, og, men altså hey, det er jo vant til, hvis I spiller Foot Champions derude, så er I nok ikke særlig vant til flydende gameplay anyways. Men ja, sådan bliver det bare. Der bliver måske, jeg ved ikke, om der bliver noget delay eller sådan noget der. Altså, nu tager vi det sgu bare, som det kommer. Ved I hvad? Det er free packs altså, og vi kan jo se, hvad der sker på skærmen forhåbentlig. Det skulle godt nok være, at vi bliver smidt ud lige inden sådan Team of the Week-pakken eller sådan noget, der så bliver vi smidt ud af SharePlay. Anyways, vi kan se her, der var ikke nogen walkout desværre, så vi hopper bare videre. Hvis jeg ikke får noget godt i dem her, så tror jeg faktisk bare, jeg sådan skipper dem fuldstændig. Så var det godt, at det kun var Division Rivals Rewards og endda Untradable Division Rivals Rewards, fordi vi har jo lige liggende sådan en Elite 3 Rewards her. Selvfølgelig stort tillykke til Nikolaj for at opnå det skideflot resultat. Keep it up, man. 3 player picks, 1 premium team of the week pack, 100k pack og 70.000 coins. Ikke så meget at komme efter der. Vi skal bare have valgt nogle forhåbentlig gode spillere i dem her. Vi hopper ud i den første her, og det bliver til et lorte player pick. Anden gang er lykkens gang, som man siger, eller det ved jeg faktisk ikke. Der er en Madison. Der er en Madison, så ja, det er okay. Det kunne have været værre. Vi har, ja, tredje gang i lykkens gang. Det er noget, man faktisk siger, så det skal også være sandt her, EA. Kom med. Det var trash. I'm sorry, EA, men når I lige har fucket os sådan der med player picksene, så er vi nødt til at få noget godt her. Kom med det. Vi vil se blå. Og jeg mener ikke en Champions League. Vi vil se en Team of the Year. Vi hopper ud i det her. Og jeg så ikke, om det der var en walkout. Det er fra Schweiz, så det kan næsten ikke. Det er en Jan Sommer. Okay. Well. Okay. Der er en Davinson Sanchez. Jeg tror sådan. Går han ikke stadig for sådan en lille... Han går ikke for noget længere. Okay. Ellers så... ja. Wow. Okay. EA. Det er nu. Vi har ikke lige siddet i 20 min og spildt vores tid for det her. I'm serious, jeg kommer efter jer, EA, eller det gør jeg ikke, fordi I er et meget stort firma, og jeg er bare en lille dansk YouTuber. Men stadigvæk, vi skal have noget godt, kom med det, vi vil se det. Jeg tror ikke, det overgår godt. Okay, det var en 81 rated. En 81 rated inform. Og der lukker så en 79 rated og en 75 rated. Samme med. Ja. Ja, men hey, altså jeg vil sige, når jeg åbner for andre, så sad jeg bare og tænker, hold kæft, godt det ikke var mig, der har siddet og knoklet røven ud af bukserne for at skaffe en Elite 3 hjem, og så det der, man får i. I rewardsene. Damn. Et kæmpe tak skal der også lyde til Nikolaj selvfølgelig. Det var altså det for den her video her, for de to rewards her igen. Begge to, både Nikolaj og Andreas. Tusind tak til jer to. Og selvfølgelig også tak til alle jer, der har set med på videoen her. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.